Hvorfor? Det skal ramme lige. Lidt tilbage, lidt tilbage. Lidt tilbage med. Tilbage med. Det er fordi, du var stadig i sådan der. Jo. Længere tilbage. Længere til. Prøv at holde nogle pause imellem. Så er det bare sådan en hurtig klip der. Okay. Det er bare klippen det der. Okay. Så nu stille. Åh, det er godt. Kom igen. Du skal Fik vinde. du den? Ja, jeg fik den ikke. Nu. Ej, det var god. Du skal lade mig grine. Du er simpelthen sådan en amatør. Nice. Det var god.